Hej, Niki. Hej, det er ikke dejligt. Hvad så, Niki? Hvornår spiser vi dig dejligt? Jamen, jeg har spist lidt sen frokost, så det er ikke fordi, vi behøver at spise tidligt, Niki. Hvad siger du? Har du ikke... Fordi jeg skal have noget frisk med dig, og så skal du fandme ikke sige, hvis du spiser det. Jeg er så sulten, jeg tager noget asfalt. For helvede! Okay, men okay, Niki, jeg har faktisk en god nyhed til dig. Hvad så? Fordi jeg har jo gemt noget mad. Fuck dig, din fisk. Jeg har jo det med rejerne fra i går. Fuck din ære også, mand. Jeg kan kraftedvæk, der rejer, så vil jeg ellers skide i smunden. Ej, du har ikke hans for helvede. Jeg kører med kære, der er alkohol i vores. Jeg siger bare fuck. Jamen, det gør jeg kraftedvæk. Hvornår skal vi spise? Jamen, altså, så lad os sige, at vi spiser klokken 18. Hvor er det meget mad her? Lækkert stik kylling med smørris og kylling og tøj. Jeg tror godt, jeg kan spise nye burger på noget. Det tror jeg også. Det tror jeg ikke, du kan. Det tror jeg også, du kan. Det tror jeg uden pisse, ja, uden pisse, tror jeg også. Jeg tror godt, jeg kan spise en hel menu på under 2 minutter. Jamen, det er også, han kunne spise en... ja, men det er sgu da ikke fucking Rungsted oliefabrik, jeg er kommet ind til, vel? Der bunder du mig eller hvad? Jeg tror faktisk, du kan. Jeg tror, at du kan spise det som en menu, stor menu. Der er ikke solvand, du spiser på spænder og burger på under 2. Tror du? Ja. Og frindetarm skal også i en bid. Skal vi prøve at lave en challenge? Det tror jeg. Uden pis, det tror jeg godt, du kan. Tror du? Ja, skal vi se at se, om der er sprænge og gøre. Ja, jeg har brystet svin til søster. Koster den bunge. Det er fint, ja. Den er specielt for Ilan. Du kan også godt gøre på under 2 grader. Ja, det tror jeg også. Men jeg gider ikke prøve. Hvorfor? Ej, ikke nu. Jeg kan godt spise den her skruetræk. Prøv at spise en kebabsandbok på 2 minutter, mand. Det er sagt. Snilt. Nej. Manden, han flikkede en fucking... Hvad var det? Han flikkede en tand. det var ikke du, hvad det hedder? Pizza? Nej, sgu da for helvede. Pizzamix. Madpandekage. Hvad hedder de? Burritos. Mm-hmm. Ja, den flækker han på. Ingen tid, så det er kæmpe en. Kan du huske det? Det er sådan noget 10-12 bider sådan væk. Mastoni. Gade en stum lige på en 2 minutter. Ja. Hvem kommer først? Der er der mig. Det gør jeg. Sige han hver. Du skal sgu da også være med. Jeg vinder. Jeg var kur. Hold din kæft. Med den tid, det tager om at køre i skuffen, så er du fandme ikke på kur. Lige så meget, du sveder om at æde den, lige så meget har du forbrændt. Jeg vil gerne vide med, at du kan flække den på under et eller andet minut. Mig? Ja. Eller Carlo. Eller Dupont. Og Dupont. Men så er vi sæben travlt. Nå, jeg vil i McDonald's lukker. Ja, det er godt. Bacon, paprika. Fjandre kæmmer mig. Hak mig den vape. Hak mig den ej. Men hvis du nej, så nej til mig. Oh, shut up! What are those? Alhamdulillah, brødre! Hvad sker nu? Kører så dårligt, jeg har mistet min retskrivningserfaring. Fuck, man! Skider du? Ja. Fuck, du lugter! Fuck, du lugter! Nej, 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 nej! Har du spist lort, eller hvad? Nå. Er det valgfrit? Skal det være en cola? Hvad skal jeg så? Jeg skal lige vil en lille soda. Og tage en vand. Det er jo ikke sjovt. Har ikke lige spist en jomanika? Han er kommet for dessert. Shimon Bell, Oreo,
De får kikkert. Det kan jeg ikke. Så ej, den får du ikke ned. Det var tørmørtel. Ja. Ej, jeg kan ikke. Fanta eller Sprite? Fanta. Jeg er Sprite. Og jeg må godt... Jeg tager tomater ud. Baviar-salat. Men der er ikke alt det gode i, faktisk. Bare okay. Jeg skulle sgu da ikke have tomat. Den er så god, du engang skal ret på den. Simpelthen. Du skal have ost i. Ej, jeg skal ikke. Så skal du også have tomat i. Hvis jeg skal have ost i, der er ingen tomat i. Du skal også bare have burger. Så tager jeg bare en bid af, jeg tager en bid af hver af jeres. Så er den lige stor. Det er jo mest fair, ja. Du skal også... Du skal også have en. Køber ikke en hel burger. Jo, det er bare burger. Jeg skal nok æde resten, hvis ikke du keder det hele. Selvfølgelig kører du det. Det ved jeg da godt. Giv ham en. Og han skal have, han skal have tre bøffer i. Hold kæft, min kæft. Skal du også have en is? Nå, kan han have en is? Hvad er der med? Der med alt. Må vi lave en til dig? Jeg vil sige, jeg har sådan en fuck munds is. Hvem giver? Ja. Det er altså også en seriøs McDonald's det her, de har kræftet med Arne Jacobsen. Toms, den er skuffende. Er den? Daim. En diam. En daim. En daim. Det er faktisk pyt. Jeg vil da nej. Det er faktisk pyt. Tak, min far. Tak, det var derfor, du gerne ville herude. Nej. Tak, min far. Jeg må ikke på tak, hvis du ikke er med i firmaet. Jeg er officielt content creator. Vi har vores JSG Invest. Byg og hygge. AS. Byg og hygge. Nej tak tilbud. AS, alt sort. Tak, min far. Ja, nej, ja, nej. På nu? Ja. Hvor mange? En. Bedst ud af tre, eller hvad? Bedst ud af en. Bedst ud af en, okay. Sten, saks, papir, nu! Sten, saks, papir, nu! Ha! Fuck, der står jeg og kører i på terminalen. Altså, sidst jeg var her, det var der, vi var i gus. Anders, oh, nej, der kommer han jo. Shit, menu, mand. Der var tvær for her. Fedt, mand. Mangler ikke is. Jo. Skylder mig en cola. Captain motherfucking cola. Ej, hallo. Du må gerne til istanden nu. I gider ikke rundt med istanden. Hvem har du fået uden eller andet? Det er mig, der har fået uden ost. Altså, er du allergisk overfor det? Jamen for ja. Helvede, man skal ikke give dem kus, hvis I er som burger og sådan noget. Jamen, hvad? Sådan helt sygt. Hvad sker der? Altså, jeg er glad over det der. Jamen, hvad sker også der? Nu ser jeg min er mærkelig. Jeg synes også min, den er lidt værre chat. Hallo. Jeg synes sige. Jeg synes godt nok, den sejler. Der er også en anden, jeg har to fingre i. Altså, jeg vil da argumentere for burgeren, der er mere herover end der er herover. Der er lige så. Tak skal du have. Hvis jeg skal æde alt det der på under 2 minutter. Jeg kalder mig for Furious Pete. Problemet er, at jeg kan ikke... Jeg smager lige for at se, om den er god. Problemet er, at jeg kan ikke sidde over for dig, jeg havde, fordi jeg mange begynder at flække ring. Fy for helvede! Altså... Nå, ja. Prøv at se, hvor... Altså, hvor... Ved I ikke, hvor bolden er? Okay, er vi klar, eller hvad? Jeg vil faktisk gerne have lige her min isterning ud. Jeg vil også gerne have min isterning ud. Og bare ned med køre 5. Det kan være, vi lige skal have lidt flere servietter. Inden vi starter. Mm-hmm. Kæft, det er klamt det her. Så er vi skide ud af jeres hænder. Slap sgu da af. Nej, nu begynder mine bøger at lide fra hinanden. Okay. Har du tiden på derovre, eller hvad? Ja. Jeg skal lige have min cola herovre. Er I klar? Jeg er klar.
Vil du starte, eller skal vi gøre på samme tid? Vi gør det på samme tid. Kan man ikke tage sådan en mellemtid? Jo, det kan man godt. Jo, men jeg bare trykker flere gange. Mm-hmm. Så er bare, der er først færdig. Og det er hele solvandet. Alle på fritteren og burgeren. Ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Jeg tror, vi der vinder chat. Emil eller Nicky? Og det var højt. Skal vi se til Nicky herovre? Nicky han forestiller sig, det er fisse. Okay. Du er lidt bagud, Emil, synes jeg. Du skal redde sig på den med der. Lige efter en bytur. Ja, så havde jeg også blevet afvist på Rumors, hvis jeg havde den teknik der. Åh, Niki, du skovler. Bro er håndværker. Det er de begge. Niki er meget ufaglært. Der er blevet Emil også her med sine burger. Nå, de graver der. Ej, ej, ej. En. Nul. Ja, der så nu gået. Færdig? Ja. Jeg kan være 15. Du stinker. Nick, jeg har bare set en stol i. Taberen må vaske sig selv med røven. Hvad er så, Nicky? Hvordan har vi det? Jeg har jo fandme godt kørt ind til. Du er stadig med, Emil. Jeg er færdig, Emil. Nå. Okay, så tiden blev, at Nicky han spiste burgeren på 2 minutter og 3 sekunder. Hvad? Jeg er færdig på 201. Det var fordi du sagde, er du færdig? Der har været færdig 100. Jeg spørger, er du færdig der, jeg trykker. Og så har Emil gået over tid med 1 minut og 47. Det er så dobbelt lang tid. Ja. Nicky er allerede færdig med sin anden snart. Fuck, du gade. Der er en grund til, at der er fast food. Vi er endda ved at brække dig. Jeg bare skal slå ordentligt ud. Så det er da med hele stedet, vi falder sammen. Så har de flere servietter her. Tør i dag dig. Så der er ikke i min arbejdsbukse, der er spids på. Der er spids på. Du tør i dag i lejlandet. Skal du lige rende ned og fylde solen? Du er tabt.
Kan man det? Jeg gider sgu da ikke. Lina, du har glemt at tørre dig, og så har du begyndt at gribe fat i koppen. Jeg vil tage lige nogen med. Hvad siger vi, chat? Er det en oplevelse, du kunne tænke at prøve igen? Hvordan smagte burgeren? Godt. Gjorde den det? René? Fanden. Fanden godt at arbejde med det. Tud og prøv den. Det smager pis godt. Men I skal først lige huske at købe HelloFresh. Ja tak. Med rabatkoden Jack Stein.